Så er vi nået til dag 11, og dag 11, der skal vi bare have lidt gang med hofterne og svinge benene lidt. Så det er 30 gange med stræk ben lige frem, 30 gange udadgående, 30 gange indadgående. Og så har vi heldigvis to ben, så napper vi bare det andet bagefter. Skriv ned under, når du er færdig. Hej!